Du skal have flow. Jamen, det er det. Men lad os være ærlige. Det her hår, det er ikke pænt, hvis du ikke sætter det, agtigt. Giver det mening? Jeg vil gerne vågne op, og så skal jeg ikke sætte mit hår, og så er det pænt. Det er det der drømmen, hvis det giver mening. Jo, det var meningen, at jeg ville beholde det gamle hår, men så blev jeg mobbet, inden jeg fik en fade, altså. Lav unban requests. Hvor mange unban requests har vi, bro? Har du hørt William Brys sang? Jeg har hørt den. Pas på, han Sofie tygt. Yes, sir. Det er nej, gamle. Se min stream. Vi er lige glade, bro. Ja, vi springer over, gamle. Ej, L cut for kort på siderne, bror. Ja, det er blevet for kort. Hey, det er blevet for kort. GG. Real talk. GG. Det er blevet lort. Få dig et liv. Klip det hele af. Nope, det kommer aldrig nogensinde til, bro. Jeg mødte en af hans mods på Oma TV, og han bandede mig, fordi han ville. Mystic band Scott with Reason viser mig en pocket pussy og smider bukserne. What the fuck? Bro. Hvad? Først og fremmest, jeg har nogle spørgsmål her, ikke? Hvad laver min mod på Oma TV? Nummer 2. Det der ikke, hvad gør jeg her? Kan du vel være, hvad gør jeg her? Altså, min mod, han sidder og freaky. Vi er enige om, min mod, han er jo ikke gået videre, da han viste pocket p***en. Han er blevet ved med at sidde og snakke, og så bandede ham. Kan du følge mig? Okay, jeg bliver nødt til at unban, bro. Jeg bliver nødt til at unban, altså. Jeg bliver nødt til at unban. Altså, men det er fandme også skørt, det er skavt til at gøre. Kan du følge mig? Altså, ja, men Mystic, han er ikke noget at lave, når jeg kan live chat. Sidder han på Oma TV. Hvad giver? Alright, deny. Midgap. Perimban. Ikke jelly. Oatwheel. Få dig et arbejde. Ej! Oatwheel, din bums. Skulle du ikke bande ham? Med respekt, din mod til Oatwheel! Altså, Søndergaard burde hælde sig selv. Alright. Ej, dig Waller, hvorfor spiller? Ej, ikke ham der igen, bro. Han er så klam. Ham der ikke, han har været i min DM i 3 år, hvor han sviner mig til, bro. Altså, det er det skøreste. Pick, alright. Vi springer over. Faktisk, alright. Bro, ikke for noget, men hold din kæft. Alright. Det er fucking kedeligt, min TikTok, jeg kan ikke mere. Fint nok, jeg unbanner dig, bror. Challenger tager dig, så spiller man variety hit. Ikke Egon Olsen, altså. Savnes gang, der var dengang, du var mere nede på jorden og lavede LAN-event, chillede på stolen med hånden. Nu tror du er et niveau, at du skal have bodyguards. Her har ingen givet at røre dig. Tænk din permanent bums på kinden, smittet og banner loyal folk 24-7. For at få 5 sekunder klip til din fjerde Adam YouTube-kanal. Unban, hvis du, ellers kan du sutte den ravermand røv. Det der ikke. Og hele hans liv, det handler om det her, chat. Hele hans liv, det handler om det her. Det er så crazy. Men det der tilter mig, chat, ikke? Det er, jeg unbanner ham. Og så det første, han gør, det er, at han kommer til at skrive noget lort, okay? Ja, vi unbanner ham. Men hvis han skriver noget lort, han får ban igen, okay? Det er det, chat, hvis vi f***ing griever Sønders MC-server, når den kommer. Alright. Vi unbanner ham, men fix dig selv. Og han er her allerede. Haha, vi er ude. Bro, hvorfor er det, du sidder og ser min stream, imens du bandet, bro? Kan du lige fix? Du sidder legit og ser min stream i full screen, og så lader det som om, at det ikke rager dig en skid, hvad jeg siger legit. Altså, insane work det der. Det er så skørt. Boo, din fede mongol. Alright. Skulle jeg se chat legend? Ja, sku da. Hvad mener du, bro? Ej, jeg denier ham her. Så kast over den fucking... Ærlig, hvorfor banden for det? Bande over alle dem, der sidder og troller i stedet til at prøve at hjælpe manden. Okay, jeg har absolut ingen idé om, hvad han skriver med. Hey, god mand. Hjort vinder, by the way. Hvad? Sønder, du elsker. Kan du ikke reagere til Mr. Beast eller noget? Nej. Hvor meget badevand kan jeg få for... Alright. Nå, det var plot video spoiler. Okay, vil du helst gå knæ på Donald Trump, eller blive gogget af Donald Trump? Alright. Ja, okay. Vi springer over. Broly, hvor over dig? Du er så Minecraft. Din grimme dreng. Ikke engang en mand. Gammelsen ved godt, du ikke er en grim dreng. Of course, du ligner en mand. Og for at gøre dig glad ved at... Alright. Tænkte ikke lige, det var så slemt igen. Følte bare, det var det der humør. Okay. Hey, har vi det godt? Vel? Må vi lige få et selfie ned for solen, bro? Må vi lige få et selfie ned på solen? Please, kom nu lidt og tak for det. Jeg har ingen idé om de her mennesker. Bro ser Sønder på charter og er fuldstændig ulovligt. Er vi ikke enige om chat? Hvis I er på ferie, så kan man godt lige komme ind på en stream og sidde hyggeligt. Helt chat, hvis det er okay, bro. Det synes jeg er okay. Er ikke noget galt i at sidde og se lidt hyggestream? Bro, der er så mange... Du er grim, alright. Her er et selfie fra solen af. I got mad respect for you because you're real. I relate to you, man. Keep on slaying, keep on being you and keep on being real. Skal lige chille lidt. Det var en vild aften i går. Vendel? Ja. Hvad mener du med vild aften i går? Hvorfor var det en vild aften? Jeg troede ikke, du bussede, nu hvor du havde dame og sådan noget der. Han bussede for at glemme sin dame. Jeg er iskold i dag. Kæft, jeg denier mange. Stod vi kaffe på at drikke 20 kroner sæd. Alright. Okay, det er lidt... Anders, jeg ved ikke, om du sidder her lige nu, bro, men det er en skør kommentar. Altså... Kan du nogensinde høre din overbo gå rundt, gamle, eller er der lydisoleret? Jeg får lydisoleret hver tid i morgenchat.
klokken 10. Vi har det godt, Glorious. Vi har det godt, bro. The goat i chatten, drenge. Okay, Søndergaard, min far må gerne få unbanned. Hvorfor er min album blevet udskudt? Ja, hvornår kommer det ud, chat? Jeg troede, der plejede at stå i... Stod der... Jeg troede, der ville stå et eller andet. Nå, her. 4 dage. Vent, han bliver ved med at udskyde det. Sådan der, så vi vil være igennem. Casey er en sort abe. Okay, hvad er det, du så skriver, altså? Sådan der! Ja, tak. Det kan vi lige der, chat. Det kan vi lige. Ja, jeg ved ikke, hvorfor er det, han blev ved med at udskyde det der fucking album, chat. Hvad skal du give for lydisolering? Åh, det ved jeg ikke, bro. Jeg ved, det er loftet, den her væg og den væg til siden, der får det. Det skulle være rimelig lækkert, det jeg får. Mit hår er f***et. Jeg ved godt, mit hår er cooked, legit. Tag jer sammen, tag jer sammen, gutter. Hvorfor skriver Egon Olsen, at vi skal tage os sammen? Egon får et job og rette skørt, okay? Lad ham nu bare være skæv og hygge sig i min Twitch-chat, bro. For helt ondt er der, dit cut er så skørt. Okay, med al respekt, men hvad er det heller ikke med cut, chat? Okay, headset er rigtig crazy, ja. Men forstå mig ret. Glorious med det 10 giftet. Det er altså en mand, der lige redder de her dårlige nyheder, man får at vide i dag på grund af sit hår. Tak for det, gamle. Kæft en fornøjelse, mand. Er du gal, det er GG. Det er meget vibe-check lige nu. Kan du ikke gro det ud? Jo, jeg gro det ud nu. For nu af, så gro jeg det ud, bro. Men jeg blev nødt til lige hurtigt. Jeg blev nødt til lige hurtigt at få det klippet her den anden dag. Det blev jeg. Ja, det her det er super dødende. Det minder mig om min low taper fade. Det var faktisk stilende. Og Godemis, når du fik en low taper fade, ikke? Skal du have middelfart? Middle part igen? Nej, det tror jeg ikke. Glorious! Come on, Audio. 1.100 subs. Kæft, vi har mange subs herinde, chat. 1.100. Det er hjertet dødt. Okay. Egon Olsen, jeg kommer til at give tilbage til folket, okay? Den 17. Bro, prøv at få lidt tekstur i dit hår. Jamen, hvordan får jeg tekstur i mit hår? Har du set Kai reagere på dig? Du har oprigtigt pauset videoen, og så zoomet helt ind på mig og taget screenshot, bro. Det er straight up bare skørt. Det her, hvad det er? Texture powder. Virker det, chat? Virker texture powder? Så skal jeg se sådan her ud, eller hvad? Altså, er det ikke bare at bruge saltvand? Er det ikke mere broken, chat? Skal ikke have det her? Jeg skal ikke have skæld i håret, chat. Altså, jeg skal ikke have f***ing salt hældt i mit hår, altså. Oh my god, edit chat, hvis I kan huske ham her. Legit the goat. Carried min teenageår. Alpha M, eller hvad var det, han hed? Holy shit, han carried min teenageår. Han fortalte mig alt, jeg skulle vide om at blive voksen. Kan du følge mig? Altså, rigtig god mand. Det her siger du godt, eller hvad? For instant volume and root boost. Måske skulle man prøve det. Volume powder. Se. Ikke? W podcast. God mand. Rigtig god mand. W LinkedIn post. Hvornår udkommer den? Jeg ved det faktisk ikke, bro. Gro det ud sådan her. Ja, men det her... Det er for rig, mand, bro. Det her det er for smuk dreng-vibe. Kan du følge mig? Det her det er Rasmus Shandoff-vibe. Det skal jeg ikke have, bro. Det skal jeg ikke have. Det bliver... I don't know. Meget krukkehår, det der, bro. Hvad fanden er det her? Du har ikke smidt en f***ing... Entreprenør og ejer af Luna Space. Og så har du smidt en Lamborghini ind på dit coverbillede. Det her er muligvis den klammeste link, den jeg nogensinde har set i hele mit liv, bro. Straight up. Hvis du nogensinde mangler fedt tøj, kan du altså finde noget lækkert. Bro. Du bliver nødt til at fikse dig selv. Straight up, du bliver nødt til at fikse dig selv, Johan. Det er det klammeste kombo, jeg nogensinde har set i hele mit liv, bro. Du kan ikke sende mig ind til den her hjemmeside, og så betaler jeg 49 kroner på et par sokker, der er sold out. Det er skørt. Det er rigtig skørt.